En gråvejrsdag i Sønderjylland, lige før alting vågner af vinterdvalen, har Sjakke sat to mandfolk i stævne. De kender ikke hinanden, men de er jo rigtige mænd. Så må det ikke de alligevel har noget til fælles. Køren drag. Martin. Ja, det er løg. Ja. Nå, skal vi over vandet lidt? Ja, det tyder du lidt på. Ja, det så vi kommer lidt op af det der handlumpe, ikke? Ja. Jeg har lige fået en jagt, det var et nummer større. Ja, men jeg synes, at min den er krøvlet i vaskeløbet af vinter. Det har været hårdt at komme over jul. Ja, nemlig. Og de to gutter er hurtigt enige om, at alt hvad der er stort, er godt. Nu har jeg jo lige været i København. Nå? Og der var vinder for en bøf på 1000 gram. Hold da så, kæft, så nu er min overbevisning og blæner, at alt under 1000 gram, det er pålæg. Jamen, hvad kører du over foretager dig egentlig? Jeg har nogle skovmaskiner, vi kører med rundt i hele Jylland. Vi fælder træer med maskinel. Så må du se ud med øks. Ja, nemlig. Ja. Det er en ordentlig basser. Ja. Det er dem, jeg lever af. Ja. Jamen, det kan være, du er med op og prøver at kigge i første bil. Ja, det vil jeg gerne. Vi prøver at gå og kigge på maskineri. Ja. Det er en rigtig bil, det er en Scania. Ja, nemlig rigtigt. Hold da kæft, det er ren porno. Jamen det er ren porno, det her. Ved du hvad, det hele det er noget, jeg selv har lavet. Ja. Nå, okay. De her gardiner her, der fik vi stof, og så sygte vi selv gardiner. Nå. Og det her på instrumentbord og over dig. Og du har lidt fem i dine fingre, eller hvad? Jeg kan også bruge dem her, lige se, hvor det er fede hjemme. Hvad har jeg? Har du hus, eller hvad? Ja, jeg bor til leje. Nå, okay. Ja, ja. Fruen, hun er i lærer. Nå, som hvad? Som ernæringsassistent. Nå. Som ernæringsassistent. Som ernæringsassistent. Det kan jo være, det kommer mig til gode. Nå, for satan. Ja. Indtil videre, der har jeg jo bare skovlet ind, men det er det, jeg skal til. Og... Jeg skal sgu bare rige tilbage. Jamen, det tror jeg, det skal. Men jeg ved, at hun gerne vil have et barn mere, men nu har vi to. Jeg synes, det er med det. Nu er det nok. Ja. Vi skal i gang. Det skal vi. Ja. Og vi skal have folk med. Må vi lave et godt team, der. Ja. Jo, jo. Jo. Det er morgen, egentlig. Det kan vi sandt nemlig godt lide. Ja. Sandt nemlig. Nu skal vi ikke give hinanden hånd over, at det her det bliver hammer godt. Det synes jeg i hvert fald. Det bliver rigtig godt. Vi ses. Ja, det gør vi i hvert fald. Og vi ringes lige ved. Ja.